Jeg hedder Stina Sovata, og jeg er Europakommissionens repræsentant i Danmark. Formålet med de her sociale obligationer, det er at understøtte arbejdsmarkedet i medlemslandene i den usædvanlige situation, vi står i covid i øjeblikket. EU-landene står over for præcis de samme udfordringer som de fleste andre lande i verden, netop fordi det er en global pandemi. Der er så nogle sektorer, hvor jeg tror, Europa bliver hårdere ramt end andre. Det gælder hele oplevelsesindustrien, det gælder turistindustrien, restaurationsbranchen. Og der er millioner af mennesker, der risikerer at miste deres job, hvis ikke vi netop giver dem en hjælpende hånd, som f.eks. i form af de her obligationer, som vi nu har udstedt. De 17 lande, som har bedt om at få lån, har bedt om at få dem til specifikke formål. Det vil sige understøtte arbejdsløshedsforsikringer i de enkelte lande. Både for folk, som kan få arbejdsløshedsundersøgelse uden at være blevet fyret, det vil sige, at man kan fastholde deres job, men også for at understøtte folk, som normalt falder lidt igennem sikkerhedsnettet. Det vil sige folk, der arbejder sæsonarbejdere, turistarbejdere, selvstændige. Eller også endelig, hvis man vil have sin virksomhed til at fortsætte, men er nødt til at tage nye sundhedsmæssige tiltag i brug for at kunne overholde covid-reglerne, så kan det også understøttes. Den vigtigste effekt af de her sociale obligationer, det er, at vi sikrer os, at vi ikke kommer ud af covid-krisen med et knækket Europa, hvor nogle lande kommer forarmet og forhutlet ud, og andre lande har klaret sig godt.